kan sige, at damehåndbolden slog sådan rigtigt igennem, da Ulrik begynder at vinde medaljer med dem i, hvad var det, start af 90'erne. Jamen, der er der selvfølgelig sket en fantastisk udvikling siden da. Jeg var engang over at se en landskamp oppe i Aarhus, da jeg var helt lille, hvor jeg tænkte, det der, det må jeg bare prøve. Og det vil jeg bare prøve. Og så er det sådan, når man så står derinde, og man kan høre nationalmelodien, og man kommer i gang, og man kommer i fight, så kommer der sådan den der lidt sådan nationale følelse, at man virkelig kæmper for noget, der er lidt større end en selv bare. Så jeg synes, det er den bedste følelse. Det er lykken nogle gange. Det er jo det, vi kæmper for, det er at stå der og i de spændende kampe, og hele lortet brænder, og man er ved at være, altså, hvor man står lige, og altså, adrenalin pumper, og det er bare mega fedt. Det er altid dejligt at stå som nationalmelodi. Det kan godt være, at det lyder sådan lidt floskelagtigt, men det er bare så skønt at stå og holde om de andre piger, og specielt her i Danmark, når vi spiller her, at der er, vi har været så heldige at stå og synge med 12.000 andre danskere. Det var kæmpestort, og jeg håber, at jeg kan få lov til at prøve det igen om nogle år. Det, der har været grundlæggende for alle de store hold, vi har haft på hver sin side, det er, at de har været sig selv. Og de har skabt noget stort i kraft af de individualister, personligheder, de har haft på holdet, og hvordan de ligesom er skruet ind i hinanden, hvordan vi ikke behøver alle sammen at rende rundt og kæfte højt. Hvordan nogen, altså, det er jo vigtigt, at man har nogen, en god målmand, der er en klippe i sig selv, og så den lille ivrige playmaker osv. Det er sådan nogle ting, jeg tror kommer til at kendetegne det hold, vi har nu.